Men man må også bare kende og sige, prøv at høre, venstresiden kom der ikke noget fra. Fraværet af Marco Djukovic har bare vist sig at være for omkostningsfyldt for Brøndby. Velkommen tilbage til halvrummet, og når jeg siger velkommen tilbage, så er det fordi, at vi lige har måttet holde et par ugers ufrivillig pause, Kasper, så nu er vi her altså igen. Først var det teknikken, der drillede, så var det noget sygdom, men nu er vi altså tilbage i fuld flor. Vi er helt tilbage. Forhåbentlig er Marco Djukovic sige det så meget tilbage, som vi er i hvert fald. Ja, det må tiden vise, men i hvert fald så er der en del, vi skal tale om i dag i halvrummet. Du har en masse nedslagspunkter, vi skal igennem, så lad os bare komme i gang med det lige om lidt. Først så skal vi som altid lige have præsenteret vores partnere her på programmet, som gør det muligt for os, at vi kan optage halvrummet og sende det ud både på YouTube og som podcast. Første partner, det er Formatbiograf i Ballerup. Det er jo, som man kan høre, en biograf, hvor man kan gå ud og se Paw Patrol 5 gange, for eksempel, som jeg har gjort. man kan også se alle Brøndby IF's udekampe, det vil sige for eksempel på søndag, når der er derby, så kan man tage Formatbiograf og se kampen der, hvis ikke man er en af de heldige, der har fået billet til parken. Anden partner på programmet her, det er Energihuset Danmark. Det er dem, som også lægger hus til vores kontor, så det er sådan blevet en del af vores dagligdag ude i Energihuset. Og de kan alt muligt, hvis man skal bruge for eksempel sådan energirapport på sit hus eller lignende. Gå ind på Energihusets hjemmeside og tjek det ud, for eksempel hvis du skal købe hus, hvis du skal sælge hus eller lignende. Kasper, lad os bare komme i gang med dagens program, for som sagt har vi nok på tapetet. Vi starter med at gå til AGF-kampen, som jo blev 1-1 i mandags. Du og jeg, vi sad og så den sammen op i pressen. Vi var egentlig ok tilfredse i pausen, uden at være blown away, men så blev det jo kun ringere derfra. Det var jo dybest set en kamp, hvor man kunne have set de første 10 minutter, og så kunne have lavet den her, hvor man sat afspilningen op til dobbelt eller trippel hastighed, og så nåede de sidste 5 minutter igen, før man så rigtig noget, der mindede om, nu siger bevægelse, men et aggressivt, mere målsøgende spil for Brøndby. Og så var der så lidt de her AGF-minutter, 10 minutter tid, hvor den her anden halvleg, som egentlig var det, der var den helt store ting at berette for den kamp af. Det var ikke noget, det var ikke en kamp, som vil gå spillemæssigt over historien for værende den største chanceskabende kamp. Jeg tror, jeg sendte dig den her expected goals dynamiske udvikling hen over kampen. Jeg tror, at din første kommentar var, jamen, vi flatliner jo. Ja, vi flatlinede. Er det noget, der skal bekymre os, når man også, hvis du tager sådan et lidt længere sigte, altså lidt de tidligere kampe også mod Randers og Viborg, jamen, Nordsjælland. Altså det som jeg synes, der er værd og vigtigt at hive med fra det, det er sådan set mest af alt den produktion, hvis vi kan kalde det, der kom fra, eller skulle komme fra siderne af. Brøndby-systemer lever jo lidt på, at man både er gode op gennem midten, hvor man jo ser har Vas som playmaker, men man har også brug for, at kanterne, altså vingbakkerne, er gode. Og der må man jo også bare erkende og sige, prøv at høre, Kleiber, han leverede varen i første halvleg. Han har jo også det her, som jo så ikke bliver registreret på expected goals, fordi det ikke er en afslutning med det her indlæg, der bliver rettet af, hvor man jo er en god Peacock Farrell-redning fra at komme foran med to, som jo, jeg tror, ville have tippet kampen på en anden måde. Men man må også bare kende og sige, prøv at høre, venstresiden kom der ikke noget fra. Fraværet af Marco Djukovic har bare vist sig at være for omkostningsfyldt for Brøndby. Kevin Mensah, det er ikke fordi, det handler om, at man skal finde søndebukke, eller nogen, der sådan, som skal hænges ud. Men det fungerer bare ikke i den rolle, som vingbakkerne har i Brøndby system nu, der skal komme mere frem af banen. Der er alt for mange gange, hvor Mensah har bolden og bliver nødt til at, altså han skal vende over til sit gode ben. Jeg klandrer ikke manden
for at skulle, altså for at skulle vende til sit gode ben. Han er højre ben, og sådan er det. Men det har bare en for stor omkostning i forhold til, at, at Brøndbys opspillet, tempoet, fremdriften, den dør i venstre side, når du har en, der er fejlvendt og skal rette ind i banen stort set hele tiden. Og han, der kom ingenting. Der kom ingenting deroverfra. Der må man bare sige forskellen fra Niels Frederiksens system, hvor vinkbakken havde en langt mere tilbagetrukken rolle, og i høj grad skulle levere afleveringer og sikkerhed i pasningsspillet. Jamen, så må man bare sige offensivt, når man går op på den sidste tredjedel, der har Mensa ikke noget, og i hvert fald, han har ikke vist endnu, at han kan komme med noget fra venstre siden af. Og det defensivt, der er der ikke sådan det store at sætte en finger på som sådan med ham. Ikke udover, at han nogle gange vender røven til. Stadigvæk i øvrigt, men han kan egentlig fint nok lukke af, og han har farten til det, men offensivt, der har Brøndby bare en mangelvare på den konto. Noget vi også så i den her kamp, det er, at Daniel Vass, han spiller fremragende i første halvleg, og så går AGF til pause og taler helt sikkert rigtig meget om, hvordan de skal få lukket ham ned, og det gør de, det lykkes de jo ret godt med i anden halvleg. Hvad er det, der sker omkring Daniel Vass? Hvorfor er han så vigtig for vores spil? Altså helt generelt vil jeg sige, så havde AGF, de havde jo meget fokus på at spille utrolig smalt. På papiret tror jeg, der var mange, der havde sat op til 3-4-3, altså hvor det var Michael Andersson og Tobias Bæk, der skulle ligge på siderne af Patrick Mortensen i front. I praksis så lå AGF med tre centrale, eller fire centrale midtbanespillere. De havde den unge Knudsen ved siden af Nikolaj Poulsen, og så havde de sådan en lille boks, altså en lille firkant med Andersson og Bæk foran igen, og der må man bare sige, de lukker midten af, og Vass bliver han kommer stadig på bolden i første halvleg, i anden halvleg får AGF klemt endnu mere sammen, plus man skæv presser lidt, så man vil gerne have bolden væk fra Jakob Rasmussens side over mod Kevin Tjempe, og der formår man bare at isolere Daniel Vass langt mere, oftest på forsiden af AGF's pres, altså det vil sige på forsiden af angriberne. Og det sjove er jo lidt, at hvis man ser på det, så som jeg også skrev til den anden dag, jamen hvis man deler Daniel Vasses boldbøjning op før og efter pausen, så er der en markant skift i det, også i hvor de kommer henne. Ligesom der er en anden pointe med det også, at man kan altid se, når Brøndby bliver utålmodige i deres spil, og de godt kan mærke, at der sker for lidt. De mangler et alternativ til Vass, fordi han bliver lukket ned. Jamen, så kan man altså se, så, som armen i kirken, jamen, så begynder Nikolaj Wallis at falde længere ned i banen, og fra han i første halvleg havde alle sine modtagende afleveringer i venstre halvrum, sin udgangspunkt i venstre side, primært der, og på modstanderens halvdel af banen, jamen, så kommer han i anden halvleg langt mere ind centralt, hvor han modtager bolden, og langt længere tilbage i banen, altså, fordi han bliver inddraget tid i det tid i opspillet tidligere. Og det har bare en konsekvens, fordi så mangler han højere i banen. Altså det er lidt det, som Brøndby kom ud, det var, at man endte lidt med at bøvle for meget med at finde en alternativ rute til Vass, også fordi Kleiber gik lidt, virkede som om lidt tør for altså benzinen gik af tanken, og mens der ikke kom med noget, så blev det blev lidt kønsløst offensivt, for at sige det mildt. Men hvad er så løsningen på det her? Fordi vi skal jo ikke bilde os selv ind, at de andre hold er dumme. De ser jo også de her kampe mod Brøndby. Viborg havde også held til det til en vis grad. Altså, så hvad er det for nogle løsninger, Brøndby skal finde? Fordi vi må forvente, at det her bliver et billede, vi kommer til at se også i fremtiden. Ja. Altså, de skal finde en anden løsning inde centralt på midtbanen. Og uanset hvor meget vi alle sammen godt kan lide Radosevic for hans karakter og for hans personlighed, så er han ikke spiller nemlig siden af Vass, som altså det er for nemt at lukke ned, når det er ham. Nu er det ikke, fordi det skal gå ud over ham på den måde i den her kamp, men når det så er en spil, en prøv alternativ, det var Mathias Greve, som havde 0 og niks at komme med i den her kamp. Der var intet for ham i den kamp mod AGF. Så er det bare for nemt at isolere, så mangler man et playmaking alternativ derinde, når man også samtidig bliver lidt neutraliseret i den ene side på vingbakkerne, når man mangler sine foretrukne starter. Så det handler altså også om noget kvalitet, og hvorvidt man har den kvalitet internt i truppen, jamen det må man jo vurdere, at man ikke har. Altså man vurderer jo, at Greve eller Radosevic har været det foretrukne valg indtil videre, og altså hvis det er det, man vurderer, så vil jeg våge at påstå, at der mangler noget kvalitet inden centralt i forhold til, hvis man skal finde alternativerne. Altså en helt anden løsning, men så begynder man jo at rykke ved hele fundamentet.
så skal du begynde at kigge på stoppernes rolle, skal de træde mere med frem. Man kan sige, Hekheim, som var den mest oplagte, han kunne træde frem på midtbanen, hvis den var, altså hvad man også har set lidt i den her højre stopperrolle, hvor han skubber meget aggressivt frem og bliver brugt meget til at flytte bolden. Men hvor meget vil man begynde at ændre ved fundamentet for hele det, der virker? Det er nogle af de overvejelser, som Jesper Sørensen i hvert fald har at skulle foretage sig. Er Evian overhovedet en spiller, der kunne være en del af løsningen her? Han har jo, altså i Norge spillede han jo nogle gange lidt en 8'er. Jeg ved godt, der er lidt mere defensivt ansvar på de her midtbanepositioner, Brøndby spiller med. Altså, han kunne være, altså det, jeg vil ikke udelukke ham som en løsning. Hvorfor han starter så lidt, og hvorfor han jo kun kommer ind og får de her nærmest skraldespandsminutter. Han er jo en trofast indskifter. Det er svært at sige. Ja, han kunne sagtens have en del løsning, men omvendt, så er det også, altså, vi må jo se det først. Han har noget af det, man kunne bruge derinde. Altså, han er teknisk dygtig, han kan vende med bolden, pasningsdygtig, sikkert også. Ja, altså, jo, han er et bedre bud end så mange andre. Og så er jeg stadig lidt der, hvor jeg tænker, jamen, altså, hvor langt fra er en spiller som Kowalczyk et eller andet sted med alder og pris end mente, så håber jeg da også, at han snart er ved at være der, hvor han kan være i spil til mere end bare få indskiftningsminutter, som det har været hidtil, hvor det har været svært at vurdere ham det store ud fra. Men kan jeg tillade mig at konkludere på det, du siger, at wingbacksene i Brøndbys system er vigtige på en anden måde under Jesper Sørensen, end de var under Niels Frederiksen, og så bliver de endnu vigtigere, når modstanderen så lukker Daniel Vass ned inden centralt. Ja, og det kommer, alle valg kommer jo med konsekvenser, og valgene fra modstanderen, hvis de pakker det centrale rum, det er jo, at man åbner sig på siden. Fodbold er jo lidt et skakspil, og hvis der var den perfekte formation, jamen så havde alle sgu nok spillet den, og forsøgt at gøre det, arbejde ud for den. Så det er jo lidt det der med, at man tager et valg og lukker en dør og åbner nogle andre. Og den dør, der bliver lukket centralt, åbner nogle andre muligheder. Og dem skal Brøndby bare være bedre til at gribe. Og som selv siger, vingbankerne har en anden rolle. Som jeg også sagde tidligere under Niels, så var det en mere tilbagetrukket rolle. Lige et øjeblik, jeg skal lige... Der er lige en, der kommer ind fra skolen nu her. Under Niels, så havde vinkbakkerne en rolle, hvor de skulle stå dybere, og oftest var de facilitator for at slå en aflevering frem i halvrummet til en Hedlund eller Ure eller Jobbe, der skulle løbe dybt, og de skulle knap så meget frem over banen og skabe. Og der må man sige, der er der et andet krav nu, og det krav, Mensa har svært ved at honorere nu, som fejlvendt venstrebakke. Nu skal vi jo spille mod FC København på søndag, så hvis vi lige tager den kamp med ind i ligningen, hvad er det for nogle hovedbrud, Jesper Sørensen har frem mod den kamp, også med det mente, at vi sandsynligvis stadigvæk må undvære Marko Divković? Det er, altså, hvis man skal sætte det meget hårdt op, så er det jo lidt, hvorvidt man har mod til at spille for at angribe. Så skal man vælge, så fravælger man en venstre vingbak, der hedder Mensa, og kommer med et andet valg. Hvad det skulle være, det ved jeg ikke. Og det er Clement Bischoff, der spillede den i pokalkamp mod HIK. Det er svært at sige. Altså, det er jo ikke fordi, der vælter i alternativer, men det er i hvert fald ikke Mensa, der skal spille den. Det vil for mig være et udtryk for, at man ikke helt... Ja, at man satte sig mere defensivt end offensivt i den kamp. Og hvad er inde på, hvem vil du spille med inde på midten? Fordi vi har jo set Radosevic så mange gange i de her derbyer være god. Jamen, og det åbner også lidt op for, hvis man får en venstre vingbak, der kan, åbne banen den vej ud, jamen så vil det også give en, nu siger jeg, lidt mere plads til, at man kan hive Radosevic ind centralt. Og lade ham arbejde derinde. Og jeg kunne godt se en løsning, der hed, at Rado spillede centralt, og at man brugte så en, jamen det ville så være Clement Bischoff som venstre vingbak, simpelthen fordi man så får noget defensiv beskyttelse med Radosevic, samtidig med at man så trods alt stadigvæk kan true på venstre siden. Det ville være, i hvert fald være the bold move fra Jesper Sørensen af.
Ja, men det virker også virkelig bold, for altså, det er jo ikke Bischoff, når han kom ikke engang ind i AGF-kampen, men så kunne man så starte med ham ind i parken mod dem. Ja, jeg husker i tidernes morgen, jeg tror det var Thomas Kahlenberg, der spillede en kamp fra, hvad hedder det, fra start af, ind i parken, som relativt ung og uerfaren spiller. Så ja, det vil være modigt, og det vil være en alternativ for Jesper Sørensen af. Det må man sige. Vi skal lige se lidt på vores målscorer, fordi udover en scoringspause på et par kampe, så bliver Nikolaj Wallis bare ved topscorer i Brøndby den her sæson. Også nummer to på topscorerlisten i Superligaen, så vidt jeg lige husker. Kan han blive ved? Jo. Altså overproducerer han, eller scorer han på det, han skal? Nej, det er en overproduktion, og det er en hyppigere målscoring, end man kan forvente ud fra det grundlag, det kommer på. Og det er jo ikke fordi, det gør ham til en dårlig spiller, at hans... ja, det er to sekunder. Og så... Ja, det gør du bare det. Nå, to sekunder, nu er Bimler og Bamler lige to sekunder. Jeg tænker, du kan også lige klippe det ud, ikke? Yep. Ja. Hvad, så I går bare derned. Yes, yes. Jamen, I ordner bare... Jo. Ja, det er fint. Ja, det er fint. Hej. Nå, så er der igen. Yes. Ja, hvad hedder det... For Nikolaj Wallis udkommende, ja, det er en overproduktion lidt af, altså han producerer fine tal, skal det jo siges, i forhold til, hvad skal vi sige, skud og det statistiske grundlag for at score målene, altså XG, det er, han skyder, han er kommet, det som Brøndby formåede med Nikolaj Wallis er at løfte hans skud, man har virkelig formået faktisk at bruge ham på den måde, hvor han var bedst i Silkeborg igen, hans skudproduktion er gået op, han snitter over to skud per kamp, samtidig med at han ligger og snitter 0,25 expected goals per kamp. Det vil sige, altså et mål hver fjerde kamp, som det ser ud nu, jamen han scorer det dobbelte lige nu. Og altså over tid, så tror jeg godt folk kan se, okay, det her det vil ikke, altså man kan ikke blive ved med at forvente, at han sparker sådan en ind, som han gjorde mod hvad hedder det, Nordsjælland. Altså der vil også være de afslutninger, som senest mod AGF, hvor man siger, okay, den får man overplaceret, men altså grundlæggende får man det bedste ud af Nikolaj Wallis, og man får faktisk brugt ham der, hvor han er allerbedst, det er som den her offensivt målsøgende afslutter på midtbanen, og også facilitator for sine medspillere, men man har formået at bruge ham, hvad jeg jo også var efter Jesper Sørensen for i foråret, hvor jeg kritiserede Jesper for at bruge ham for langt tilbage på banen, så man formået at flytte Nikolaj Wallis' hvad skal vi kalde det, output længere frem i banen. Det synes jeg også, at Jesper Sørensen skal have ros for at få gjort. Hvem er det ellers fra Brøndby, som kommer frem til afslutningerne? Altså, hvem er det, vi kan forvente mål fra, og hvem skal vi måske forvente mere fra? Jamen, en spiller som Mathias Kvistgaard har jo faktisk formået at tilpasse sit spil. Tidligere lå han over tre afslutninger per kamp, men med en lavere en lavere XG, der må man sige, det bliver sådan lidt fluffy at sige, men hans decision making er blevet bedre, for han tager færre skud, men har hævet sin XG, det vil sige, at han bringer sig selv i bedre positioner, han tager bedre valg i forhold til sin afslutning, og ligger faktisk og snitter det højeste i Brøndby-truppen med 0,4 XG per kamp, og scorer 0,38 mål, det vil sige, at han får sådan set det ud af det, som siger, man bør ud fra det grundlag, han kommer frem til. Det er rigtig flotte tal, og det er tal, der indikerer, at han er, altså lige nu, der er Kvistgaarden the lead guy i front, især fordi, at, og det er der, hvor jeg bliver lidt bekymret, men Ohi er jo styrdykket. Han skyder næsten et skud mindre per kamp. Hans XG er... Den er faldet fatalt, nu siger jeg fatalt, det lyder sådan, altså det er sådan helt gravalvorligt, men det er i hvert fald bemærkelsesværdigt, at du har en spiller, som ligger og hele sin karriere har snittet 0,60 og kommer ned omkring under 0,30 nu. Det er en halvering af hans chancegrundlag, og han scorer også, altså han statistisk set
så scorer han, hvad skal vi sige, i godt og vel hver fjerde kamp, som det ser ud lige nu, hver tredje fjerde kamp. Og det er også det, han gør i praksis, ud fra det, han kommer frem til. Og der kan man så sige, at der er flere årsager, lige præcis som Ohe. Ohes øvrige offensiv bidrag er stadig en del, altså de alle det rundt omkring, altså chanceskabende afleveringer, løb med bolden, alle de andre outputs, der er. Men jeg synes i hvert fald, det er stadig værd at notere sig, at han også, en ting er, at man så siger, okay, han kommer lidt mindre frem til skuddene, men i de senere kampe er han også begyndt at komme til færre og færre skud. Han har de sidste fire kampe, han har haft to skud, og det er lidt et problem, fordi det i starten af sæsonen, så kan man sige, jamen okay, han kommer frem til lidt, altså til en lidt lavere XG, men han snitter stadig ikke nogen mål. Jeg synes, det tegner lidt af en spiller, som også er indledningsvis var ramt af en taktisk ændring, men også lige så stille måske rammer lidt noget mentalt i forhold til, at man bliver lidt presset over, at man ikke måske føler, man scorer det, man bør. Og der kan godt være lidt, nu siger jeg bekymret, det er jo ikke, altså, det gør ham jo ikke lige pludselig en dårlig spiller, men jeg kan godt i hvert fald forudse, at der skulle være lidt arbejde med i forhold til at få ham op på rette vej igen. For lige nu, der er det går en lille smule den forkerte vej lige nu. Men hvad er løsningen på det? Altså, kan det løses med Ohi på banen, eller hedder løsningen midlertidigt Yuito Suzuki, som det jo har gjort midlertidigt? Altså, hvad kommer han med? Det kommer an på, hvad man... Jamen, det kommer an på, hvad man vil. Altså, ja, Suzuki's, den helt store, eller det er sådan det helt store med ham i forhold til at skulle vurdere, det er, at han ikke har så meget spilletid, i forhold til, at det er svært at trække de store konklusioner ud på hans data indtil videre, og også præstationer. Det har set godt ud, det er fornuftigt, men man må også bare kende og sige, eller Jesper Sørensen skal i hvert fald kende og sige, hvad er det, han vil have for den spiller, han sætter ind. Altså, og der vil jeg så lige sige, at det Suzuki bringer, det som Ohi bringer, eller burde bringe, af to forskellige ting. Altså en vej tilbage til det kan være, at man får sat Ohi mere i scenen. Man skal simpelthen have ham til at blive inde centralt. Man skal ikke have ham til at løbe ude på siderne. Man skal ikke have ham til at drive bolden frem. Han skal være mere den sidste fod på bolden-agtigt, end han skal være, som han er nu, hvor han har anden sidste fod eller tredje sidste fod på opbygningerne til skud. Derudover, nu når jeg så har været lidt efter ham for mange afslutninger, så må man så også anerkende for at sige, prøv at høre, hvis du tager de sidste håndfuld kampe, jamen, så er det godt være, at han ikke har en assist, og at han ikke har et mål på kontoen, men altså, hvis du tager seneste mod AGF, jamen, så er det ham, der binder deres højre yderstopper, som bliver, som han fysisk, hvad skal vi sige, manhandler og får taget ud, så Wallis får det her rum at løbe i. Og han gør det samme i Nordsjælland-kampen også. Så der er jo stadigvæk nogle effekter, jeg har med. Og jeg synes ikke, man får... Altså, det som Ohi stadigvæk kan, har du ikke et alternativ til. Det alternativ fjerner du ved at udleje Josef Salek til bæveren her i sommerpausen. Så for mig at se, er Ohi lige nu one of a kind i forhold til, hvad han teoretisk kunne bidrage med. At han så ikke bliver sat op til det lige nu, det er så noget andet. Men det er i hvert fald, jeg vil i hvert fald være varsom med ikke at have med på banen. Jeg vil foretrække at have med i front. Er der andre sådan spillerpræstationer, vi lige skal kigge ned i, synes du, inden vi går videre? Nej, ikke andet end at man, altså det er meget slående, at udover Kvistgaard, Wallis og Ohe, så er det Divkovic, der kommer ind med lige under halvanden afslutning per kamp. Men med en betragtet lavere expected goals, som den mest afsluttende efterfulgt er faktisk Sean Kleiber, for spillere med over 500 minutters spilletid i Superligaen. Men hvis man ser på det antal afslutninger, som de kommer med, både altså Kleiber, han er under 1 per kamp, den næste på listen, altså Vaz med 0,8, og så er det Serrato faktisk med 0,5 per kamp. Men det er en ting, hvor at jeg kunne rigtig godt tænke mig at få løftet det offensive output fra måske ikke så meget bas i forhold til afslutningen, men i hvert fald fra en anden mere midtbanespiller end bas. Altså ideelt set, det skulle så være hans marker. For det er lidt lavt, hvad der bliver kommet med. Og Brøndby, det har været lidt en tendens i de sidste kampe, at man halter lidt med at komme frem til antallet af skud. Og så altså, senest mod AGF var man jo på, jeg tror, man var nede på 5 skud i kamp. Ja, det var sløjt. Nu skal vi til det sidste punkt i ugens udsendelse. Det er dit ugentlige datasegment, Kasper. Hvad har du valgt til os?
Jamen det var, jeg havde nået oppe på 3 point for et par uger siden med alderen i truppen. Og der må man sige, altså aldersfordelingen lige nu er, man har fokuseret på at bygge op lige nu, og skulle bygge noget, lade erfaringen spille. 50% af, hvad hedder det, spilletiden, den tilgår spillere i segmentet 25-29 år. Derudover så er det 20-24 års gruppen, som står for 30%, det vil sige 80% af spilletiden. Det går altså til spillere mellem 20 og 29 år. Er det skidt? Nej, det er det ikke nødvendigvis overhovedet. Det jeg hæfter mig ved, som er en positiv ting, det er, at Brøndby har en begrænset mængde af spillere og spilleminutter ude til spillere i 30 plus gruppen, hvoraf at hvis du tager, altså Thomas Mikkelsen har fyldt en hel del i den her gruppe, og hvis du tager ham ud af den gruppe, så er det en spiller som Daniel Vass, der jo er tæt på en af de få, som tager de helt store antal af minutter. Der hvor jeg altså som forsigtig fokuspunkt på sigt, jamen det er jo, at jeg vil gerne se nogle flere minutter til nogen 28. Og det, altså, ja, det er jo, altså folk ved godt, hvem det er, som kunne komme i spil til det. Men altså, sådan på en kort bane er jeg ikke bekymret i forhold til den overordnede fordeling af minutter. Men dog kunne jeg godt tænke mig i teenage-gruppen, at man fik hævet lidt, for det har været en begrænset mængde. Men man kan håbe, at Clement Bischoff med sin forlængelse, at man også, i og med at han har signaleret selv med den forlængelse, at han jo vil Brøndby på sigt, at han kunne komme i spil til minutter. Man kan håbe på, at Svartov også bliver bragt lidt op igen i gear. Og så er det jo sådan lidt også en erkendelse af at sige, okay, der har måske været det her hul af masterclass-spillere lige nu i den årgang, som egentlig skulle være U19-spillere, som der mangler. Fordi vi skal jo trods alt også stadig huske på, at altså, der er både Svartov og Bischoff kan vel dårligt nok køre bil endnu, næsten. Så det er stadigvæk en tidlig... Nej, de er ikke 17 år, ja. Så det er en tidlig... Det er en tidlig tid stadigvæk, og man skal lade være med... Jeg ved godt, jeg vil også gerne se de rigtige unge spille, og jeg vil også gerne altså, tro på, at jamen, ham der på 16 eller ham på 17, han kan gå ind og være fast mand, han gør det godt, og det er hver gang osv. Men man må også bare kende og sige, prøv at høre, en spillers udvikling er jo sjældent linær. En Jesper Lindstrøm er vel et af de bedste bud i nyere tid på en spiller, som brød igennem, får så, altså, og jeg kan sagtens huske at stå ude på græshøjen bag ved stadion og så ham spille en mandag eftermiddag i reservekamp mod et eller andet Lønby eller whatever. Efter jeg havde set ham et halvt år tidligere spille på Europacup-kamp på Brøndby Stadion og score to mål. Så jeg siger bare, at man skal passe på med at lade sig slå ud af, at man på en trods alt kortsigtet tid endnu ikke har set Svartov spille mere her i efteråret. Det er jo klart, det er jo ikke sådan, at det skal fortsætte et halvt år mere, eller det næste år, eller så videre, men jeg har is i maven endnu, og jeg synes, minutfordelingen trods alt kunne være væsentligt ringere, og jeg hæfter mig ved, at man ikke har de der helt, man er ikke bundet for meget op på de helt gamle spillere, som et pluspunkt lige nu. Men som sagt, stadigvæk med fokus på, at man skal have inkorporeret de kommende årgange masterclass bedre. Ja, fordi når man kigger på balancen sådan i truppen, af spillere i truppen og aldersfordeling, så ser det jo egentlig meget rigtig, rigtig fornuftigt ud, også på de helt unge spillere. Nu skal vi bare have dem til at være dygtige nok til at tage nogle flere minutter. Ja, og jeg tror, altså helt, og det er jo fuldstændig subjektivt for en regning, jeg tror, at altså en del hænger også sammen med, jeg siger ikke, at andre klubber ikke vil vinde. Jeg siger ikke, at man ikke har ambitioner, og hermed snakker ikke, hvad skal vi sige, de andre topklubber. Men man må også bare erkende og sige, hvilket sted er Brøndby hen lige nu? Altså, ideelt eksemplet, og det jeg kan sige, det er jo FCK, som jo har en rigtig flot fordeling af etablerede profilnavne, som ikke er fyldt 30, sammen med unge talenter, som de formår at udvikle. Man kan bare ikke sammenligne Brøndby en ting med den situation, som FCK er i lige nu. Det har taget tid for dem også at komme dertil, hvor de har kvalitet til unge spillere, som de bringer i kamp. Der, hvor jeg synes, vi skal se hen, det også er, hvor man siger, jeg tror, at man i Brøndby har valgt at sige, vi skal have bygget et fundament, som de unge spillere kan stå på først, så vi ikke brænder dem af i et forsøg på, at vi både skal nå toppen, og vi skal nå at etablere os i top 6 og nå top 3, og vi skal spille mere medaljer og mesterskab, samtidig med, at vi også vil udvikle nogle unge spillere, som måske der har været det hul i os. Det er jo igen, det er jo en subjektiv vurdering.
Men jeg tror på, at man i Brøndby har vurderet, at man skal bygge en bropille, som man skal lægge broen ud på. Og dermed også sagt og underforstået, at klart, jeg også forventer en anderledes fordeling af spilleminutter. Men lige nu virker det for mig som om, at man har vægtet den her rolle, eller hvad hedder det, aldersfordeling med 20-29 år. Og så skal man ligesom få etableret Brøndby i top 3, hvad man jo også må sige, det har man jo lykkes med nu. Og så kan man bygge på med flere minutter til en Clement Bischoff, forhåbentlig. Og man kan måske se, Oskar Svartov få et løft i spilletiden og selvtilliden igen her efter nytår. Vi må se, om Clem Bischoff, Oskar Svartov eller nogle af de andre helt unge drenge, de bliver kastet for løverne, bogstaveligt talt, på søndag, når der er derby. I hvert fald, Kasper, tak fordi du var med her i halvrummet. Selv tak. Tak til vores partner, Format Biograf og Energihuset Danmark. Vi er tilbage igen med halvrummet i næste uge. Og Kasper, jeg har faktisk noget, jeg kunne tænke mig, at vi kiggede lidt nærmere på i næste uge. Spændende. Vores offensive standarder. Og variationen i dem. Og hvor meget, altså, er vi blevet bedre? Det er egentlig lidt det. Jeg synes, det kommer meget i klumper. Så det kunne jeg faktisk godt tænke mig, at vi kiggede nærmere på. Er du frisk på det? Det må jeg nu tage ned på bloggen, og så må jeg gå i træk arbejdstøjet. Fedt. Tak for nu, og vi lyttes ved, eller ses i næste uge.